Derfor er nærsygehuset ikke romantik og nostalgi. Nærsygehuset er tværtimod fremtiden som et godt og vigtigt supplement til de store, højt specialiserede sygehus. Kom til Tønder. Her har vi modellen for fremtidens nærsygehus. At Tønder virkelig forstår at samle sig, når vi har brug for at blive samlet. Tønder sygehus er sygehuset, nærsygehuset for fremtiden. Jeg er sikker på, at det har en effekt. Vi kæmper for at bevare Tønder sygehus som et nærsygehus i fremtiden. Aktiviteter er positive, er ment positive, og jeg er sikker på, at det har betydning, når regionsrådet skal træffe deres afgørelse. Forskel, at vi bakker op om sygehuset, at hele kommunen bakker op om sygehuset. Det gør en forskel i regionsrådsmedlemmernes hoved, når vi kan se, i Tønder, der vil de det her sygehus. Gerne aflevere det kommunale hønsvar.